alle sammen, og velkommen til en video. I dag er jeg super glad. Som I kan se, har jeg fået flere squishy-pakker. Og de er kommet sådan i store pakke, i stedet for de små der. Men jeg tænker på, at vi skulle åbne den lille først. Og jeg ved ikke helt, om det er de sidste. Okay. Okay, så det der rød ud. Ej, hvor vildt. Jeg har fået en ekstra en. Ej. Okay, så begejstret var jeg heller ikke i min sidste video. Men seriøst, de her, de er altså mega store. Og sådan har jeg ønsket mig, den var faktisk puttet i min ønskeliste. Så jeg kunne bare strege den her ud nu, for jeg har fået en ekstra en. Så det er faktisk rimelig sejt. Jeg har fået det. Så, okay. Det næste sæt, det er min cakerulle. Så jeg kan se min cakerulle her. Ja, det starter den op. Og jeg er så glad lige nu. Okay, så her er den. Så sådan har vi det okay. Okay, jeg tænker bare, at vi skal åbne pakken. Wow, den er rigtig soft. Den dufter af jordbær. Og det her, det er pakken. Der står Jumbo Squishy her. Det står der også bagved. Og den er klistermærket der bagved. Det var ret ikke til, at de har puttet den foran her. Men det er fint nok, at de har puttet den bagved ved den her. Ja. Den er rigtig soft. Nå, videre til næste. Okay. Så har jeg fået den her sticker her. Og så er der ikke andet i den her pose. Og jeg har fået en catburger. Og den har jeg ønsket i rigtig lang tid. Og her har de også ligget den bagved. Og heroppe står der I love hamburger. Og det her, det er bagved. Så lad os bare åbne. Og jeg må undskylde, hvis jeg gør det her rigtig hurtigt. Jeg er lige kommet hjem fra håndbold, og jeg så dem bare på den der stol der. Det var der, hvor jeg så dem. Ej, den er mega soft. Men lad os gå til den store. Altså, se lige her. Hvor stor den er. Lad os bare rive den af, ligesom jeg gjorde ved den anden. Okay, I kan få det første kig. Okay, det første jeg tager ud, det er... Okay. Yes. Det her. Den her jordbær. Det er min første no squishy. Okay, så de er sådan på den her. Okay, det her det er rimelig tæt, fordi jeg har puttet den lige her, hvor man ikke kan åbne den. Okay, så det her det er min første no squishy. Wow, den er rigtig soft. Jeg kan bare... Okay, der er smittet lidt maling her på, eller hvad det er. Og den har nogle defects her. Okay, den er pink ind i, det er mærkeligt. Men det er helt fint nok på grund af... Ja, det er godt. Okay, der er rigtig meget luft i den her.
næste. Ja. Nej. Jo, okay. Det her, det er også en jumbo squishy, som der også står på pakken herude. Ligesom den anden, og de har puttet den her op. Men det er helt fint nok. Og det er sådan en football. Det er mere kan. Okay, så jeg kan ikke åbne her, men heldigvis kan man åbne den hernede. Jeg troede ikke, man kan åbne den. Så bliver jeg græde. Så her er den. Den dufter også bare jordbær. Næste det er... Det er helt godt. Lille defekt heroppe, men det er helt fint. Men jeg er rigtig glad for den her. Tandpasta. Toothpaste. Så er jeg nået ved min sidste, og det er... Jeg tror, der er... Jeg kan ikke huske, hvor mange der er i den her, men lad os bare åbne den. Okay, så der var 12 af den her. Lad os bare starte med den her. Okay, så det her, det er en bun. Hvordan skal vi sige det? Okay, den går helt herovre. Lad os bare sådan... Wow, okay, der er sådan en boble her. Så jeg er så glad i dag. Og den næste, det er min pandabon, og det er en dreng. Jeg har allerede en pige, men den er totalt smadret. Okay, jeg må sige, den er ret langsom, den anden. Okay, undskyld, der var nogen, der skrev til mig. Men ja. Så er jeg ved min jordbær. Okay. Den her, den er rigtig blød. Den er hvid. Og den anden, det er sådan en pandabrød. Wow, den er rigtig klistret. Men den er også rigtig squishy. Man kan ikke se det så godt. Måske er det bedre, jeg gør sådan her. Ja, så har jeg fået, den her gule ting her. Jeg ved ikke, hvad det er. Har jeg fået denne her fisk. Ej, den her kan man jo slet ikke engang få ud. Okay, det her det er også en pandabon, men det er en pige med sådan rød. Og så har jeg en endnu rød med pandafjes.
Wow. De her, de er så klistrede. Det er ret klamt. Og så har jeg fået den her. Den er også ret klistret. Jeg ved ikke, det her, jeg tror det er en kage. Eller something. Og så har jeg fået en Hello Kitty med huller i. Jeg ved ikke, hvad det her skulle forestille at være. Men det er squishy, så det er fint nok. Så har jeg fået den her. Jeg tror, det er en pandekage. Okay, så der er ingen ringkloder. Men det var. Her er den. Den er ikke ret squishy. Og den sidste, det er den her. Donuts. Okay, så de her, de er sådan nogle, der kommer og springer ud, så jeg vil for helst ikke røre meget ved den her. Men jeg vil bare sige tusind tak for at I så den her video. Husk at like og abonnere til kanalen. Jeg må undskylde for alt det her lys og alt det. Så vi ses i min næste video. Hej!